noget ganske andet. I kan nemlig nu møde Iben Philipsen, hvis liv ændrede sig for altid for 30 år siden. Dengang var hun bare 21 år gammel, og hun blev udsat for en voldtægt. Og med den, der fulgte også masser af tanker om skyld og skam, og hvordan hun skulle leve videre med den oplevelse, som stadig præger hende den dag i dag. Og de tanker er jo nu blevet til et teaterstykke, som hedder Blottet. Velkommen til, Iben Philipsen. Kan du allerførst fortælle os, hvordan kan det være, at den her forfærdelige oplevelse, som du havde for mange år siden, skal være et teaterstykke, som folk kan komme ind og se? Det er der jo flere grunde til, men den vigtigste er nok, at det er en fortælling, som jeg har savnet i 30 år, og jeg har måske nok ventet på, at der var nogle andre, der ville fortælle den, og det har der ikke været, og derfor så tænkte jeg, så må jeg selv gøre det, og det handler om at beskrive oplevelsen inden fra offerets vinkel. Det er ikke en fortælling om alt det, der sker udenomkring som sådan, men det er en rejse igennem en voldtægt oplevelse og konsekvenserne af en voldtægt fra offerets perspektiv. Og det er ikke en analytisk, kognitiv rejse, det er en sanset og emotionel rejse, fordi det handler om, hvad der sker inde i et menneske, der bliver udsat for noget, der er så voldsomt. Og Iben, det er jo ikke fordi, vi skal gå ned i en hel masse detaljer om det, som skete for 30 år siden, men fordi, at den voldtægt, som du er udsat for, ligger til grund for det her teaterstykke, så vil jeg alligevel gerne spørge dig om, for at blive lidt klogere på selve teaterstykket, hvad var det, der skete for 30 år siden, den aften, den nat? Ja, altså det var en aften, og det er jo også det. Altså der er ekstremt mange klichéer omkring, hvad en voldtægt egentlig går ud på, og hvad et overgreb går ud på. Og man kan sige, at på mange måder er min historie den klassiske. Det var en fremmed mand på en parkeringsplads. Jeg var på vej til fest og kommer ind af den forkerte indgang og kan ikke finde ud af, hvor jeg skal hen. Og så vender jeg mig om, og der kommer en mand ind på pladsen, og jeg tænker over, at han skal til fest. Så jeg spørger ham, hvor han skal hen. Ikke? Fordi lige pludselig er han meget tæt på mig, og så spørger jeg bare, om han skal med. Og det skal han så ikke. Han er så kommet efter mig, så han har jo taget en beslutning om, at der går en kvinde alene. Ikke? Ja. Og så kan man sige, derefter fuldbyrdede han så voldtægten, og så tog jeg hjem til min familie. Og min umiddelbare reaktion var, at jeg ville ikke sige det til nogen. Hvordan kan det være, at du skyver det? Jamen, det er jo ikke kun mig. Det er jo det, man hører meget for folk, der bliver udsat for den type overgreb. At selvom en situation, der er så ren på et eller andet plan, hvor man ikke... Altså, der er jo ingen, der vil påstå, at det havde jeg nok selv lyst til. Så bliver man bare ramt af en skyldfølelse, fordi det går ind og rammer ens kerne. Det helt inderste i ens selvforståelse og eksistens bliver ramt og smadret. Og så føler man skyld, fordi man tænker, skulle jeg have gjort noget andet? Kunne jeg have været et andet sted? Ikke? Altså, hvorfor var jeg der? Var det noget måden, jeg gik på? Var det noget måden, jeg så ud på? Og noget af den skyld og skam kommer jo også af de fortællinger, kulturelle repræsentationer, vi har af voldtægt. Voldtægtsofre, voldtægtsforbrydere. Og deri ligger jo stadigvæk et kæmpe ansvar på offeret. Ja. Ikke? Havde du noget forkert tøj på? Sagde du det forkerte? Var du fuld? Der er så mange aspekter af al den stigma og det tabu, der er forbundet med voldtægt, som gør, at skylden lander hos offeret. Hvordan havde du det på det tidspunkt? Var det sådan, at du følte, at mit liv er ændret? Men det var jo ikke, fordi jeg vågnede op og tænkte, at nu er mit liv ændret, fordi jeg gik jo i stykker. Jeg var smadret fuldstændig. Mit indre, min selvforståelse var jo væk. Jeg lå som et dyr under dynen i nogle dage og skreg, ikke? Fordi det er virkelig, altså det er så voldsomt. Og det er den forståelse, jeg prøver at give igennem en forestilling, en sanset oplevelse af. Og erkendelsen af, at selvfølgelig er jeg ændret, den er jo kommet løbende, fordi selvfølgelig er jeg det. Sådan en oplevelse kan man jo ikke have, uden at det sætter sig i ens krop. Helt fysisk. Men Iben, det må også dengang have haft en anden konsekvens på din familie. Altså, hvordan, men det påvirker jo alle omkring en, og det er jo også en vigtig del af fortællingen. Det er så ikke så meget det, den fortælling, jeg laver nu, handler om. Men selvfølgelig har det, fordi familierne bliver jo også ramt. Og der kan være mange forskellige mekanismer, der spiller ind på, hvordan en familie takler en sådan situation. Og selvfølgelig handler min reaktion på mit overgreb jo også om, hvad for en historiefortælling jeg kommer fra, hvordan min familie og min opvækst har været. Men der er også bare der er nogle mekanismer, som gør, at vi ikke ved, hvordan vi skal håndtere det, og folk bliver jo bange, fordi alle kan blive enige om, at voldtægt er noget af det værste, man kan blive udsat for.
Så når det sker, så kommer der også en reaktion hos alle andre, der hedder, det tør vi ikke tale om. Jeg forestiller mig, at hvis du havde sat dig ned kort tid efter, at det var sket for 30 år siden, og så skrevet et teaterstykke om det, så havde det blevet markant anderledes, end det, som så er kommet ud nu. Men hvor meget sidder det stadigvæk i dig, den dag i dag? Jamen, jeg vil jo sige, og det er jo også en af grundene til at gøre det, fordi det er ikke kun en fortælling om at blive udsat for et overgreb. Det er jo også en fortælling om at komme igennem. Det er en fortælling om at rejse sig og finde vejen tilbage til sin egen krop og til kærligheden og til livet igen. Lysten til livet, ikke? Og jeg vil sige, jeg synes jo selv, jeg er et godt eksempel på et menneske, der har lært at leve med det. Mm. På en god måde. Men det, der for mig også er vigtigt at sige, det er, jamen 30 år efter kan jeg stadigvæk, hvis jeg går ned af en gade, hvor jeg ikke er kendt, altså hvor jeg ikke kender området, så kan jeg blive ramt af splitsekunder af panik. Og det er jo, fordi min krop husker. Det er et traume, der har sat sig i min krop, fordi den der fornemmelse af ikke at vide, hvor jeg skal hen og mørke og noget. Og det var et splitsekund. Ar på sjælen. Ar på sjælen, ikke? Såret er helet, helt sikkert. Men arret er der, og indimellem så får man lige sådan en uff. For at vende tilbage til teaterstykket, der hersker måske en eller anden opfattelse i samfundet om, hvordan man skal gå til en person, som er blevet udsat for en voldtægt. Og jeg ved også, at du gerne vil nedbryde nogle tabuer med det her. Hvad er det, du gerne vil opnå med din forestilling? Vores ydmyge håb, det er jo mig og spillerne, og spillerne er fantastiske, og de har jo formået at tage min historie på sig og gøre den til deres egen, og det er vigtigt, fordi det er genkendeligheden, ikke? Det er empatien, det er den opdagelse, at der er enormt meget genkendelighed i, hvad det vil sige at blive udsat for noget, man ikke selv har bedt om, og som er rigtig ubehageligt. Og det, som jeg gerne vil med det, det er jo at nedbryde tabuet, afstigmatisere, hvad det vil sige at være et voldtægtsoffer. Fordi jeg er et voldtægtsoffer, så er jeg jo ikke en våd klud, der sætter mig over i hjørnet og ikke kan noget som helst andet, eller det er det eneste i mit liv, jeg kan snakke om. Jeg er jo alt muligt andet, men jeg er også et voldtægtsoffer, og der er sindssygt mange af os. Der er alt for mange af os, og grunden til, at der stadigvæk er for mange af os, er jo også fordi hele den der fortælling, vi har om voldtægt, bliver enten sådan noget fjernt noget, hvor så er det kun folk, der bliver overfaldet på en parkeringsplads af en fremmed mand. 85% af de voldtægter, der bliver begået, er kontaktvoldtægter. Det vil sige, at man har haft kontakt inden. Men fortællingen om, at det er noget, der kun sker herovre en gang imellem, den skal vi nedbryde, fordi vi er her, og lad os snakke om det. Og også sådan at forstå, langt de fleste mennesker er jo ordentlige mennesker, der godt kan finde ud af at have seksuelle relationer på en ordentlig måde. Men vi skal turde tale om, at det er sådan, det bør være. Ikke? Du har i hvert fald gjort dit for det her i aften. Så Iben, tak fordi du kom, og så kan jeg også lige fortælle, for dem, der har lyst til at se stykket, at det har premiere, Blottet, som det hedder, den 28. januar, altså om ikke særlig mange dage. På lørdag, og det har det på både teateret. Ja, tak. Tak. Tak.